Vi lever i en tid, hvor virksomhederne tillægger det rigtig, rigtig stor værdi, at de på ingen måde kan blive kritiseret i de selvangivelsesvalg, de tager inden for skatteområdet. Og det gør jo, at et område som compliance, det er virkelig et hot topics i de her år. Det har det selvfølgelig også været tidligere, men der er ikke desto mindre en trend gående mod, at man ønsker at tillægge det, eller man tillægger det endnu højere værdi ude i virksomhederne, at man slet ikke kan kritiseres på nogen punkter. Det er rigtig godt. Det er kun en rigtig god ting, at man ønsker at være helt sikker på, at de valg, man tager, er korrekte og ikke kan blive kritiseret. Så det er en rigtig god udvikling. Men det er en trend, som er gået hurtigt, og som er kommet de sidste 3-5 år. Det er svært at følge med ude i virksomhederne, fordi der er rigtig mange regler at forholde sig til. Der er rigtig, rigtig mange meget, meget komplicerede skatteregler, som virksomhederne skal forholde sig til. Et par eksempler kunne eksempelvis være, at vi har regler, hvor efter en dansk filial skal pludselig beskattes som et rigtigt selskab, afhængig af ejerstrukturen i udlandet. Vi har regler, hvor efter koncerner skal tilsidesættes, hvis der er en aktionærsammensætning, som betyder, at man skal se igennem den her koncern. Og der er det jo vigtigt at være opmærksom på, bare der er en aktionær i koncernen, som skifter, eksempelvis går fra at være en fysisk person til at være et selskab, jamen så kan det betyde, at den her regel pludselig lever op. Endelig har vi for nylig fået regler, hvor efter at salg af aktier til tredjemand, det skal ikke beskattes som det, man skulle tro, altså en aktieavance, men det skal i stedet for beskattes som en udbytte. En regel, som har rigtig, rigtig stor betydning, og som kan betyde, at man går ind og beskatter noget, hvor der slet ikke er nogen fortjeneste. Noget, som jo normalt ikke er noget, man gør inden for skatteretten. Det er rigtig vanskeligt for virksomhederne at manøvrere i det her farvand. Det er svært tilgængeligt område. Det er svært altid at være sikker på, at man gør tingene rigtigt. Men det virksomhederne skal gøre, det er, at de skal først og fremmest være ydmyge over for den opgave, de står overfor, og få klarlagt, hvor er det, de har nogle forhold, som kræver særlig fokus. Dernæst skal de selvfølgelig forsøge at fortolke de skatteregler, som vi nu har, så godt som man kan, og så tage selvangivelsesvalg ud fra det. Endelig er der også mulighed for os som virksomhed at tage fat i skat på forhånd, altså få det, vi kalder et bindende svar, hvor man spørger skat om et givet selvangivelsesvalg, om det også efter skats opfattelse er en korrekt måde at selvangive på. Hvis man som virksomhed overtræder de her regler, så risikerer man en række forskellige ubehageligheder. En af de ting, man risikerer, det er selvfølgelig at blive hængt ud i pressen, som vi kalder det, altså at man får en negativ medieomtale, hvilket selvfølgelig er rigtig uheldigt. Dernæst ser man jo frem til, at man får en skattetvist, som vi kalder det, altså det vil sige, at man skal til at argumentere med myndighederne om, hvad er nu den rigtige fortolkning. Og det trækker jo mange ressourcer væk fra virksomhederne, at de nu skal bruge nogle ressourcer på en skattesag. De ressourcer kunne jo være brugt til at videreudvikle forretningen og dermed skabe vækst i den pågældende virksomhed. Endelig er sagsbehandlingstiderne hos domstolene i øjeblikket lange, så det er en tvist, som kan pålægge belastninger for virksomheden i mange år frem i tiden. Nogle enkle skatteregler, det kunne være rigtig, rigtig godt for mange af virksomhederne i Danmark. Kapitalfonden Axcel, de har nedsat en tænketank, som hedder Axcel Futures, og de er faktisk gået i gang med at se på skattelovgivning herhjemme, og se på, om man ikke kunne forenkle nogle af de meget komplicerede regler, vi har, og på den måde gøre det lettere at være virksomhed i Danmark. Jeg er selv medlem af det her udvalg, og det bliver rigtig spændende at se på, om vi kan gøre noget i den forbindelse. Det skal nævnes, at det er ikke en tænketank, som arbejder mod at nedsætte skatten, men man prøver at se, om man kan forenkle de skatteregler, vi har.